Hej, jeg hedder Claus, og det her, det handler om 5, 4, 3. Først lige en hurtig disclaimer. Jeg vil gerne sælge jer noget. Det er rimelig åben omkring. Men jeg vil sælge jer, hvad det er. Jeg vil gerne sælge jer en dag. Eller rettere, jeg vil gerne sælge jer, at vi fjerner en dag. Jeg vil gerne sælge jer, at vi går fra 5 dages arbejdsuge til 4 dages arbejdsuge. Og vi gør det på 3. Det vil sige at gå fra 37 timer om ugen til 30 timer om ugen. Samløn, bare lidt mere effektivt, og uden at det er Det kalder jeg ikke vildt opfindsomt, I know. Det kalder jeg 5, 4, 3. Det er det, jeg gerne vil sælge. Men jeg vil gerne give jer noget først, før jeg prøver at sælge noget. Derfor så starter vi lige med et lille hurtigt tip. Her der står GSD, det er mit speciale. GSD står for Get Shit Done. Meget simpelt, meget direkte. Og det har jeg tænkt, hvordan forklarer jeg det? Jamen, så gik jeg ind, og så spurgte jeg Siv. Tænker jeg, hvem er Siv? Det her, det er mig. Det er det Siv, og det er vores datter Sække. Så jeg spurgte Siv, og spurgte Siv, hvad er det, jeg gør? Hvad gør jeg i det her get shit done ting? Hvad betyder det egentlig? Og Siv, hun tænkte sig lidt om. Hun tænkte, okay, hvorfor kommer du og forstyrrer mig, Claus? Men okay, jeg svarer på dit spørgsmål. Og så sagde hun, jamen det du gør, det er, at du opsøger ny viden hele tiden. Okay, tænker jeg. Så tænkte jeg, så researcher du kun det nødvendige. Så okay. Og så sagde hun, så går du i gang uden det fulde billede. Og så indrømmer jeg her, så tænker jeg, to af dem lød måske ikke så meget som komplimenter, måske lidt mere som sviner, men da jeg lige tænkte lidt igennem, så gik jeg op for, at det var faktisk ikke så tosset endda, fordi Siv er generelt ikke så tosset endda. Det første, det er nemlig noget, jeg hører rigtig tit, når jeg hjælper folk. Det er, de siger, det ved jeg ikke noget om. Jeg ved ikke noget om TikTok, så vi kan ikke lave TikTok-reklamer. Jeg ved ikke noget om organisationsændringer eller organisationsteori, så det kan vi ikke gøre noget. Jeg ved ikke noget om salg, jeg ved ikke noget om marketing, jeg ved ikke noget om ledelse. Der er mange ting, folk ikke ved noget om, og tit så stopper de ved, at de siger, det ved jeg ikke noget om. De lukker ørerne, fordi de skulle nødigt lære det. Nummer to ting, der stopper folk, oplever jeg, det er, at når de så har lært det, når de så har fået lidt styr på det, så finder de ud af, jeg har ikke styr på det hele. Jeg har ikke forstået det hele. Der er mere, der er andre, der er bedre, end jeg er. Og der er mere at lære derude. Og så har man lært lidt, men der er stadig. Jeg er ikke helt styr på det hele, så derfor vil jeg ikke gå i gang med noget. Og så den tredje del, det er, jeg skal helt sikkert. Okay, nu er jeg styr på det, og jeg er rimelig godt styr på det. Jeg skal helt sikkert, hvad nu hvis det går galt? Jeg skulle nødig sige noget, fordi hvad nu hvis det var forkert? Hvad nu hvis de griner af mig? Hvad nu hvis jeg tog fejl? Så derfor, de tre ting, jeg oplever at stoppe folk tit er, det ved jeg ikke noget. Jeg har ikke styr på det hele. Jo, jeg er lidt styr på det, men ikke nok. Og så sidst, men absolut ikke mindst, jeg skal lige være helt sikker, før jeg rækker hånden i vejret, eller før jeg sender noget ud i markedet, eller før jeg prøver noget nyt. Så man taler om bias, om sådan en ting, der er hardwired i os, men så kan man tale om, at man har en bias for action. Det har jeg meget. Jeg er sådan meget, go ud over stepperen, get shit done. Eller også en bias for inaction. Det smarte ved en bias for inaction, det er, at så laver man færre fejl. Det er tricky ved en bias for inaction, det er, så laver man færre ting. Punktum. I kan faktisk bruge det lige nu. Allerede nu. Vi er ikke nået særlig langt af dem. I kan bruge det lige nu. I kan allerede nå dertil, hvor I siger, okay, jeg har taget beslutning. Ham her, Claus, han er ikke min kop te. Jamen, så er det bare at slukke for webinaret, og bare klik og tænk, ham behøver jeg ikke have noget med at gøre. I behøver ikke mere information, for I tænker, ham der, han er ikke lige med. Og det er fint, hvis I gør det. Det er faktisk helt okay, hvis I gør det. I vil nok finde ud af, hvad jeg var for en alligevel før eller siden. Men det kan også være, at I allerede nu tænker, håber jeg selvfølgelig, at I tænker nu, ham der Claus, han er fed. Ham skal vi give masser af vores penge. Ej, ham skal vi have med ombord. Fedt, ring til ham med det samme. Men så kan I også bare slukke for det her. Behøver ikke. Muligvis, så er det sådan, at I er et sted midt imellem. Men hvis I allerede nu er klar til at tage en beslutning, så er det bare handlet på det. Bare gå, gør det. Get shit done. I må godt, I har min royale tilladelse til det. Og nu får I gratis webinar. Det webinar, det er fyldt med good stuff. Der er en masse information, det er punkt nummer 1. Punkt nummer 2 er, at der er 7 tips. Punkt nummer 3, der er 3 idéer til, hvor man kan finde yderligere inspiration, hvis man tænkte, de der tips var måske ikke så tossede, vi vil gerne have flere af dem. Og sidst men ikke mindst, så er der et pitch, men det er til aller sidst. Det er der, hvor jeg prøver at sælge dem. Klar? Først starter vi med lidt dansk arbejdstidshistorie. Ja! Yeah. En gang for længe siden, så København sådan her ud. Det er et billede fra omkring år 1900, og i år 1900, der var det sådan, at danske stålarbejdere for eksempel havde overenskomster, der sagde 60 timer om ugen arbejdede det. Det er rigtig, rigtig meget.
Nogle af arbejdsforholdene blandt alle de arbejdere, der arbejdede 60 timer om ugen, de var ikke sådan vildt gode, og nogle af dem var også folk, vi normalt ikke ville synes skulle arbejde, som for eksempel børn. 1915 blev det sat ned til 56 timer om ugen. I 1919 røg det længere ned, men før det skete, så må vi lige sige, hvad betyder egentlig 56 timer om ugen? Well, 56 timer om ugen, det betyder 8 timer om dagen, 7 dage om ugen. Ikke noget søndag, ikke noget weekend, 7 dage om ugen. Og når jeg nu nævnte 1919 før, så er det for i 1919, så skete der noget vildt. Så fik vi søndagen fri. Og hvad betyder det? Det betød, at i 1920 var der nogen, der tænkte, hvis de nu har fået søndagen fri, så kan det være, at de også skal have færre timer. Og så endte vi med at have 48 timers arbejdsuge fordelt på 6 dage. Det er stadig meget i forhold til, hvad de fleste af os arbejder i dag, men det er alligevel markant mindre end 60, og det er markant mindre end at arbejde alle 7 dage om ugen. 1931, da finanskrisen for alvor krassede, hvad skete der så der? Der skete ikke. Arbejdstiden var stadig 48 timer om ugen. 1940, da Danmark blev besat af tyskerne under en verdenskrig, hvad skete der der? Der skete ingenting. Stadig 48 timer. Og så kunne man tog i 1945, krigen er slut, og samfundet skal laves om, og det har været helt crazy det hele. Hvad sker der så med arbejdstiden? Den er stadig 48 timer. Og så i 1948, så sker der noget. Der kommer Marshall-hjælp, Europa begynder, Vesteuropa især begynder at blive genopbygget med amerikanske penge. Det hele bliver vildt. Vi skal fremad. Der sker ikke noget meget. Den er stadig 48 timer. Først i 1958, 38 år efter 1920, sker der noget. Så ryger der en time af. Der er fejring. En time arbejdsugen. Stille og roligt bliver den nedsat lidt mere og mere. Den er nu nede på 42,5 time i 1967, og så går den langsomt, og der kommer sådan løbende reduceringer indtil 1990. Jeg var 11 år gammel, jeg kan faktisk huske det, at det her skete. Der røg arbejdsugen ned på 37 timer om ugen. Så vi kigger på sådan en grovskitse, det her, det er mig, der har lavet en grovskitse, den er ikke præcis, men ellers sådan cirka kan vi se 1900 i den ene anden, og 1990 i den anden ende, og så kan vi se mange timer og lidt færre timer. Så vi laver det, så kan vi se, at hvis vi nu fremskød den fra 1990 til 2024, så kunne man tro, at den der sådan lignende, der sådan fortsat nedad, og så ville måske ende på det sted lidt under 30 timer, afhængig af, hvor præcis man nu er med sin udregning. Virkeligheden er selvfølgelig, sådan er det ikke. I 1990 arbejdede vi 37 timer om ugen, og i 2024 er det stadig 37 timer om ugen. Det er et magisk tal. Eller er det nu også det? Er det sådan, at kortere arbejdsuger eller kortere arbejdsdage giver lavere produktivitet? Ja, jo, på den ene side. Mindre tid, så er det sværere at få lavet lige så meget. Men det er ikke helt det hele billede. Fordi hvis vi kigger på siden 1900 til 2024, så er reallønnen, altså det vil sige de penge, vi rent faktisk tjener, justeret for inflation og så videre, den er tidoblet. Tidoblet. Det er den selvfølgelig ikke, fordi vi bare er blevet bedre mennesker, og alle er blevet flinkere ved hinanden. Det er fordi, vi er mere produktive. Vi får simpelthen mere gjort. På trods af, at vi er gået ned fra 60 timer om ugen til 37 timer om ugen, så er der også noget som ferie. Jeg ved ikke helt, hvor mange, der havde 5 ugers ferie som standard i år 1900. Så det er ikke bare det. Det er faktisk endnu vildere end som så. Det er på grund af effektivitet, mon ami. Der er også alternativ, hvis du tænker allerede nu, eller hvis I sidder og tænker, ej, ja, Clausen, vi skal jo ikke have arbejdstiden længere ned, for så bliver vi jo ineffektive. Så går det galt. Jamen, så kan man kigge. Vi kigger lidt øst på. Der er en af vores store venlige naboer, det er Kina. Der er en del kinesiske firmaer, der bruger det system, der hedder 996. Så der er et alternativ, hvis man tænker, ja, stop nu det der pjat med en kortere arbejdsuge. Det er 9 om morgenen til 9 aften, og det er det 6 dage om ugen. Det giver 72 timers arbejde, og hvis man tænker, at det er vejen frem, jamen så er der andre, der er enige. Men jeg indrømmer, at for de fleste af os herhjemme, i lille Danmark, så er de nok nogenlunde enige om, at 37 timer virker bedre, fordi hvor meget af de der 72 timer er egentlig effektive, og har folk lyst til det, og er der alternativer, alt det der. Så må ikke, der er lidt mere at hente. Må ikke, det er tid igen til at sætte arbejdstiden ned. Så kan vi tale om det. Hvorfor? 4 dages arbejdsuge. Fra 5 dage til 4 dage. 37 timer til 30 timer. Samløn. Bare lidt mere effektivt. Og uden at det er noget øv. For det er nemt nok at lave ting mere effektivt, hvor
det bare er nederen. Det er ikke det, vi er ude. Det må ikke være noget øv. Kan man så det? Rigtig godt spørgsmål. Historisk set, well, så skal vi lige have et ekstra årstal ind her i vores tidslinje. 1926. Og hvorfor er 1926 spændende? Ja, i Danmark, der havde vi stadig 48 timers arbejdstid. 48 timer fordelt på 6 dage, så det er ikke fordi, der sker noget i Danmark, men der sker noget lidt vestpå. Der sker noget her, hos The Ford Motor Company. Og her, der er Henry Ford. Og Henry Ford, nogen siger, han er gal, nogen siger, han er genial. Det skifter lidt afhængig af, hvornår de taler om ham. Henry Ford siger, at vi skal have en 40 timers arbejdsuge. Og arbejderne skal derudover, på mine fabrikker, de skal derudover have $5 om dagen i løn. Og det skal siges, for dem, der ikke lige har styr på prissætningen hos amerikanske bilfirmaer i 1910'erne og 20'erne, så er det mere end dobbelt så meget, som de fleste af de andre betaler. Så Ford siger, I skal arbejde mindre, og I får mere løn per dag. Bimelig vanvittigt, vil en del mene, og en del mente det også dengang. Det var 1926-versionen af en 4-dages arbejdsuge, og det var selvfølgelig dengang. Men er det en god idé nu? Et af de steder, hvor sådan noget bliver diskuteret, det er World Economic Forum. World Economic Forum, der er en fin artikel på deres hjemmeside, man kan finde, som taler om, at en 4-dages arbejdsuge, et test i Spanien, ledte til healthier workers and less population, eller sagt i dansk, arbejdere, som er sundere og mindre forurening derudover. Der står rigtig meget i den artikel, hvis man er interesseret i det, og der er flere af dem derinde, men den, jeg lige citerer fra her, siger, at målinger på stress og målinger på udbrændthed, målinger på udmattelse og konflikter mellem hjemmet og arbejdet, på nedadgående. Endda hvis vi kigger fra, det her det er fra en UK-test, mere motion, mere søvn, det siger de kloge, er sundt. Og så er der sådan en spændende statistik, og det er derfor, jeg tager den med, at mandlige arbejdere, mandlige ansatte i firmaer rapporterede, at de brugte 27% mere tid, ikke sammen med deres børn, men hvor det var dem, der faktisk tog sig af børnene. Har man lyst til at se sin familie mere? Så det har i hvert fald en måde at gøre det på. Højere produktivitet. Microsoft Japan blev berømt i 2019, fordi de indførte 4-dages arbejdsuge som test. Hvad oplevede de? 40% stigning i produktiviteten. Og jo bevares, når man så sætter arbejdstiden ned med 20%, jamen så tager det selvfølgelig noget af det, men det vil sige, ikke alene arbejde de mindre, og det vil sige mere sundhed og mere af alle de gode ting, blev faktisk også mere, de fik fra hånden. Og det synes jeg er lidt værd at bemærke. Det er der også bedre for planeten. Der er sådan noget som, at vi rejser mindre med transport, gennemsnit nedsat fra 3,5 timer transport om ugen til 2,6. Det betyder færre tog, det betyder især færre biler, og spændende nok, så viste det studiet, at der var nogen, der tog bilen, når de arbejdede 5 dage om ugen. Men hvis de kun arbejdede 4 dage, så lød de faktisk være med at tage bilen. Så det er faktisk også færre kørsler, sådan, ikke bare på grund af, at der var mindre arbejde, men fordi folk simpelthen lod bilen stå hjemme. Den hollandske CEO, Sander van den Noordende. Sander er fra et globalt HR-konsulentfirma og talte til World Economic Forum, deres årlige event i Davos i Schweiz. Og han sagde, at 4-dages arbejdsugen er et business imperative. Det vil sige, det er simpelthen noget, man skal gøre, hvis man vil fremad inden for forretningsverdenen. Lidt som Ford sagde, hvis jeg gerne vil regere bilindustrien i USA, jamen så må jeg have, at de har kortere arbejdstid, og de får flere penge. Det var også et business imperative. Er I enige med Sander van Noordende eller ej? Må I jo selv overveje. Jamen, spørg bare en ekstra gang, også fordi det er fedt at sige hans navn. Spørgsmålet er så, er der andre, der var enige? Er det her noget, som når det så bliver testet, jamen, flopper det så fuldstændig, eller er det woohoo over hele linjen? Nok mere det sidste. 97% af de ansatte sagde, at de synes, at 4-dages arbejdsuge, det burde blive permanent. Og måske endnu mere spændende, 92% af arbejdsgiverne sagde, det kører vi videre med, når eksperimentet er slut. Tal om 97% af de ansatte og 92% af arbejdsgiver. Det er helt vanvittige tal for at lave noget om. World Economic Forum, der er selvfølgelig andre derude, som siger ting. Er det så meget guld og grønne skove? Hvad med sådan en lille dansk rapport, som siger, at vi skal have en god smule jysk skepsis? Ny forskning. 4-dages arbejdsuge er ikke en entydig succes. Ha! Her er noget at hive fat i.
Forskere fra Center for Arbejdslivsforskning ved RUC Universitet, endda Roskilde Universitetscenter, kigger på Kerteminde Kommune. Forsøg med 4 dages arbejdsuge, 35 timer fra mandag til torsdag, og så derudover 2 timer, de selv skulle flette ind. Det er ikke det, vi taler om her. Vi taler ikke om 37 timer på 4 dage, i stedet for 37 timer på 5 dage. Jo, det kan jeg godt se argumenter for imod, men det er ikke det, vi taler om her. Det, vi taler om, det er, sorry, Kerteminde, taler om en ægte 4 dages arbejdsuge. Vi taler om at gå fra 5 dage til 4 dage, fra 37 timer til 30 timer, samle, bare mere effektivt, og I kender ramsene, uden det øv. Det er det, vi taler om her. 97% er ansat i det her studie sagde, det var en god idé. 92% af arbejdsgiverne sagde, ja, det kører vi videre med. Det er det, vi taler om. Lyder det fristende? Hvordan gør man så, hvis man nu synes, det lyder fristende? Først og fremmest, der er en billig model. Det behøver ikke koste alverden at gøre det her. Man kan starte med at gå ind og læse How to Actually Execute a 4-Day Workweek, en fin artikel, der ligger inde på Harvard Business Reviews hjemmeside. Den er excellent, den har god tip. Der er også videoer derude, der er længere videoer derude, der er faktisk rigtig, rigtig mange videoer derude, og en del af dem er ret gode. Der findes en fin bog af Andrew Barnes og Stephanie Jones, der handler om The 4-Day Workweek, og herhjemme har Pernille Gahr Abildgaard skrevet det, der hedder 4-Day Workweek, og den er faktisk anmeldt af Jyllandsposten som epochal, the most remarkable business book of the year, 6 stjerner i anmeldelsen. Not bad. Go, Pernille. Der er masser af gode, billige muligheder derude. Der er også nogle muligheder, der koster lidt mere. En af dem, det er mig. Hvorfor skulle man så høre på mig? Well, hej, jeg hedder Claus. Det har jeg sagt før, men nu siger jeg det igen, for nu er det på tide at introducere mig selv ordentligt. Det er min LinkedIn-profil, og det vigtige her, der står, I help overburdened leaders who want to get better at getting shit done in extraordinary ways. Sagt på godt, sundt dansk. Jeg ved ting. Ting eller to om at få ting til at ske. Jeg arbejder som foredragsholder, jeg arbejder som coach, og så er jeg også ude at lave som konsulent og lave projekter ude i virksomheder. Jeg er kunder for hele verden. Her er et par eksempler. Det kan være, der er nogle logoer, man genkender. Det kan være, der er nogle, man ikke gør, men kommer i hvert fald lidt rundt. I Danmark er jeg der også kunder. Der er et par eksempler fra nogle af mine kunder her, eller tidligere kunder, i hvert fald nogle af dem også nuværende. Og jeg har været selvstændig siden 2002. Billederne her, tænker man, hvad er det for nogle billeder, Claus? Jamen det er fordi, jeg har lavet alt muligt weird shit, og noget af det var rigtig mærkeligt. Jeg har haft et firma, der lavede rubinjagter i Grønland. Det var også lidt mærkeligt, men fedt. Jeg har været seniorrådgiver og coach hos konsulentfirmaet McKinsey i 5 år. Så har jeg kørt tværs over USA, kørt 4.000 km Route 66 med et falsk rockband og lavet nogle ret vanvittige projekter nede i Mellemøsten. Jeg plejede også at have et kæmpe team af folk, eller kæmpe og kæmpe, det var ikke fordi det var 20.000 mennesker hos Boeing eller noget i den stil, men da vi var på vores højeste, var vi 50, og det synes jeg var rigeligt at skulle holde styr på. Og det har jeg ikke længere, fordi det firma, det formåede jeg også at crashe. Det crashede jeg i 2019 og landede mig selv med 7 millioner danske kroner i personlig gæld. Det kan ikke anbefales, så hvis I tænker, indtil videre har han sagt gode ting, det tip synes jeg er lidt mærkeligt. Lad være med at gøre det. Selvom gæld er rigtig lærerigt, så er der stadig 3 millioner tilbage af gælden, så det går den rigtige vej, men jeg vil ikke anbefale det som strategi. Og jo, 3 millioner er noget bedre end 7 millioner, så igen, det går den rigtige vej. I dag er jeg director for The College of Extraordinary Experiences, som set her på billedet. Jeg holder omkring 60 foredrag rundt omkring i verden. Men herhjemme, Danmark, der er jeg nok stadig mest kendt for det her. Fordi for 20 år siden var jeg reality-tv-stjerne på reality-fodboldholdet FC Zulu. Det er mig, man kan se der nede i bunden. Lidt yngre, lidt mere ung og smuk, og i lidt bedre form. Men det er for 20 år siden. Og sidst, men absolut ikke mindst, så er det her, det er sikkert. I har set et billede af hende allerede. I får lige et til, og I får endda et af os sammen. Fordi jeg har absolut ingen skam i livet, når det handler om at bruge billeder af vores datter i præsentationer. Og hun plejer at synes, det er rimelig underholdende også. Hvad så? Jo, det var lidt om mig. Er der ikke nogen tal? Er der ikke noget, vi kan måle dig på,
Og hvor vi kan se, om du faktisk er, hvad du kan. Og om der er nogle tal. Et af tallene er 45 bøger, som jeg har, som der står mit navn på. Jeg tog eksempler på den. Den ene af den hedder How to Write a Book in 3 Weeks While on Vacation with Your Family, som jeg selvfølgelig skrev på 3 uger, mens jeg var på familieferie, samtidig med at jeg var på familieferie. Det var ikke, fordi jeg bare sagde, ja, nu er jeg på familieferie, jeg sætter mig ind og skriver. Ah, nej, pointen er selvfølgelig, at hvis man ved, hvad man laver, så kan man skrive bøger meget, meget hurtigt, i hvert fald en bestemt slags bøger. Den her, Klaus Rosteds Little Book of Self-Confidence, skrev jeg på 1 dag. Hjælp, jo, bevares, men det er stadig langt det meste af det er mine ord, og jeg kan stå inden for alt det, der står i den. 1 dag. Jeg ved ikke, hvor mange af jer skriver bøger på 1 dag, og jeg ved ikke, hvor mange af jer har lyst til det, men grund til, at jeg nævner det, fordi det der med rent faktisk at få ting til at ske, jamen, det er ikke bare tomme ord, det er også noget, jeg faktisk gør. For eksempler på bøger her, nu tog jeg den forkerte vej, det her det er The Innovation Cycle, der handler om innovationscykluser, overraskende nok. Disrupting the Boardroom handler om, hvordan man kan holde bedre møder. Det kommer vi til at tale lidt mere om i det også. Og så skrev jeg for et par år tilbage en bog sammen med en kroatisk prissætningsekspert, der hedder Pricing Expertise, fordi det viser sig, at når man skal prissætte ekspertydelser, så er det lidt noget andet, end når man skal prissætte appelsiner og flyttemænd. Bøger. Når jeg nævner de 45 bøger, så er det fordi, bøger har altid været et sideprojekt for mig. Jeg bryder mig egentlig, hvis jeg skal være ærlig, bryder mig egentlig ikke rigtigt om at skrive, men jeg ved nogenlunde til at få dem afsted. Jeg har mere end 1000 events på samvittigheden. Det her det er et tal fra før covid, det er fra før pandemien. Jeg har ingen idé om, hvad det er nu, men der var i hvert fald en periode, hvor der ikke kom så mange flere fysiske events, og jeg har slet ikke tal på, hvor mange digitale, der er blevet føjet til den her liste. Jeg har også mere end 1000 foredrag på samvittigheden, der har jeg også holdt op med at tælle for noget tid siden. Jeg tæller stadig podcast-episoder, det er fordi, jeg nu er med på min tredje podcast, der udgiver 2 episoder om ugen, så det er sådan rimelig nemt at tracke. Så er der sådan noget som coaching sessions, og interviews, og artikler, blogposts, og så videre, og så videre, og så videre, og så videre. Det rigtige spørgsmål er ikke, hvad har jeg lavet? Det rigtige spørgsmål er, hvad har jeg til jer? Til jer har jeg 2 ting i dag. Det første, det er et individuelt framework til, hvordan man får flere ting for hånden, hvordan man får more shit done. Og det andet er et projekt til organisationer, som jeg kommer til at pitche til jer til sidst, men også lige give et par tips fra undervejs. I får 3 tips. Hold, 3 tips fra hver af de 2. Sådan. Først og fremmest individual framework. Det her er en samling standalone tips og tricks. Det er 7 mindsets, og de er videre kogt ned til 28 konkrete handlinger, man kan gøre for at få mere, ligesom, mere gjort. For at gøre det lidt nemmere at huske, så fik jeg min bedre halvdel Siv, hende har jeg også mødt allerede, til at tegne nogle dyr, som jeg kunne koble op på de her forskellige handlinger. Så for eksempel er det The Shark Powers of Action, fordi det er jo lidt fedt. The Monkey Powers of Experimentation, og så tegnede Siv det 7, fordi hun er digital illustrator. Og det gør det lidt nemmere at huske dem, og også lidt sjovere at tale om. Det er derfor, at hele, hvis man har de 28 handlinger, det er sådan en oversigtsarke, det ser lidt kaotisk ud her, men der er 7 forskellige mindsets, og så er der 4 handlinger inden for hver mindset, sådan helt konkrete ting, man kan gøre. I får 3 af dem i dag. I får ikke alle 28, så det bliver langt, ikke? I får 3 af dem i dag. Det første, det er, og det er de på engelsk oprindeligt, men jeg oversætter om lidt, det er be humble. Accept that you're not that important. Eller på dansk, vær ydmyg. Accepter. Så vigtig er du heller ikke. Hvorfor er det her relevant? Det her, det er Coca-Cola. Det her, det er faktisk New Coke. Det er fra 1985, det er fra en af reklamekampagnerne for New Coke, der Coca-Cola lancerede deres nye Coke i 1985. Det er 39 år siden, i det øjeblik, hvor jeg indspiller den her video. 30 år efter, 10 år siden, 9 år siden, skrev CBS News en artikel, hvor de sagde, for 30 år siden lavede Coca-Cola sin værste fejl nogensinde. Det er rimelig lang tid at tale om de her ting, ikke? Og vi behøver ikke gå længere tilbage end her i maj i år, så er der en fin artikel fra The Museum of Failure, hvor de også taler om New Coke. Sandheden er, at de fleste af os er ikke Coca-Cola. Når vi kvejer os, når vi gør et eller andet dumt, jamen så er der nogen, der husker det, nogen, der lægger mærke til det, men det er sjældent folk taler om, ja, dengang Claus for 39 år siden skide forkert på potten. Det var godt nok getting shit done, men det var den forkerte slags shit og det forkerte sted. Det er jo ikke, det er jo ikke en samtale, der finder sted. Og hvis den gør, så gør den det mellem mine forældre en sjældent gang imellem, og så bliver der grinet og kommer videre. De fleste af os er ikke Coca-Cola.
De fleste af os er simpelthen ikke så vigtige i andre menneskers liv. Det her, det er Cristiano Ronaldo. Og Cristiano Ronaldo, han er lidt trist på det her billede. Billedet er fra 2004, og der er en fin overskrift, som følger til billedet, som hedder Cristiano Ronaldo fails to win Euro 2004 with Portugal. Ikke bare Portugal vandt ikke Europamesterskabet i fodbold i 2004. Det kunne man diskutere. Var det noget, de brugte? Var det noget, man regnede med? Nej, nej. Ikke nok med det. Men der står decideret, Cristiano Ronaldo fejlede i at vinde EM med Portugal. Synes jeg er rimelig barske løjer at skulle leve med det pres. Og hvor er den her overskrift så fra? Den er simpelthen fra Cristiano Ronaldo Daily, hvor nogen har lavet en hjemmeside, hvor de hver dag fortæller om ting, der er Cristiano Ronaldo relevante. ronaldodaily.com, som den hedder. Fantastisk URL. Der er lidt pres på ens skulder, når der er nogen, som har en hjemmeside, der hver dag fortæller om, hvad man har gjort. De fleste af os er heller ikke Cristiano Ronaldo. Det her, det er mig, det er Claus, og jeg står her sammen med BBC-verden og skuespilleren Henry Golding. Hvis nogen af jer har set Crazy Rich Asians, så vil I genkende ham. Meget, meget hyggelig fyr. Vi står og snakker. Det er på et slot i Polen, hvor man jo snakker. Og han er nede til et arrangement, jeg har været med til at lave, og det her bliver til et BBC-program. Det her er blevet set af mere end 100 millioner mennesker verden over. Og alligevel, så har I nok ikke set det. Oddsene for, at I har set det er ret små, og vi taler om noget, der er blevet set af 100 millioner mennesker, eller faktisk mere end 100 millioner mennesker, og I har alligevel nok ikke set det. Og det er der en vis frihed i. Det giver nemlig frihed ikke at være vigtig. Det giver frihed til at fejle. Det her, det er fra FC Zulu-dagene, dengang jeg var ung og smuk og fodboldspiller. Og ham, der står ved siden af mig, for dem af jer, der ikke genkender ham, så det er Jon Dahl Thomasson. Og Jon Dahl Thomasson er en tidligere dansk fodboldspiller. Sådan her så ud for 20 år siden. Jon Dahl er den i Danmark. Han er en af de to i Danmark, som har scoret 52 mål på det danske landshold i sin landsholdskarriere. Så han har en delt førsteplads på flest mål scoret på det danske landshold i fodbold. Jon Dahl var en ret vild fodboldspiller, for at sige det mildt. Det her, det er fra, han var ude til en af vores FC Zulu-træninger som gæstetræner, og dengang var Jon Dahl, hvis ikke han var på toppen af sin karriere, så var han i hvert fald godt deroppe af. Og han var straffesparkspecialist, så han var der blandt andet for både at være der og komme lidt på tv, og det var lidt sjovt. Og så var han der for at lære os at spille, og skyde straffespark. Læg mærke til, hvordan jeg fumlede med ordene, mens jeg var ved at fortælle om friheden til at fejle. Det er meta. En af de ting, der var ved Jon Dahl dengang, hvis han fejlede straffespark, jeg mener, han spillede for AC Milan i Italien på det tidspunkt, hvis han fejlede straffespark, så kunne det nemt blive til en avisoverskrift i italienske sportsaviser, og sikkert også italienske andre aviser, fordi Italien, fodbold, det er vigtigt. Hvis jeg fejlede straffespark, der var knap nok nogen, der lagde mærke til det, tværtimod blev det antaget, at jeg ville fejle et straffespark. Den der frihed til at fejle, den er der noget befriende i. Dengang jeg havde den, Jon Dahl, og lidt mindre, giver noget pres, ligesom Cristiano Ronaldo. Det giver også en frihed til at prøve, at man ikke er så vigtig. Det er det Saga. Hende så I før, og som sagt, I advaret, der kom billeder af hende, helt skamløst. Det er det Saga, fordi Saga sagde, jeg vil gerne være en rev. Jeg vil gerne være en fox. Okay, jamen, så sørgede vi for at få skaffet hende sådan en maske til at være en rev og en hale, og så tager hun sokker på hænderne, og så render hun rundt og en rev og hopper rundt, og hun er vildt sej til det. Fordi selvfølgelig, Saga er jo vigtig i vores liv, men for de fleste, for verden, så er hun jo ikke vigtig. Lad os være reelle omkring det. Hun er vigtig i vores liv, ikke i jeres, ikke i så mange andre menneskers. Og det betyder, at hun har friheden til at prøve. Og så tænker hun, men det har alle da ikke det. Ah, prøv lige at forestille jer, hvis Mærsks bestyrelsesformand kommer ind til et møde og siger, velkommen til, vi kommer til at have et godt møde. Jeg kunne egentlig godt tænke mig at være en rev. Så jeg har købt den her rævemaske og den her rævehale, og i løbet af mødet, jeg er til stede, jeg lytter, men så kommer jeg til sådan at hoppe lidt rundt i lokalet, fordi jeg kunne egentlig godt tænke mig at være en ræv. Så vil ikke alene vil der nok være nogen, der siger, det er lidt mærkeligt, men det kunne også godt blive en avisoverskrift, og ikke nødvendigvis en af de gode. Ikke at være vigtig giver også friheden til at prøve. Så giver det også friheden til at lære. Giver friheden til at tage de der fejl, man begår, eller de her nye ting, man får prøvet af, og tage noget med og sige, okay, jamen så ændrer det bare mening. Det her, det er DTU. For en chat år tilbage, en god chat år tilbage, var jeg ude på DTU og holdt foredrag. Og jeg var så utjekket, at jeg kom 20 minutter for sent derud med taxa. Det var noget værd noget. Og så står man i en lokale, der sidder 50 mennesker, og så siger, hej, jeg undskyld for sent, når jeg begynder at snakke. Og så går der 10 minutter tid, så er der en, der rækker hånden op, og så siger han,
Claus, det er jo meget spændende, men det lader til, at du tror, at vi er undervisere her på DTU. Siger ja. Og det er I måske ikke. Siger nej, vi er det teknisk administrative personale. Siger okay, det er glad for, du siger. Det giver mig muligheden for lige at ændre på resten af mit oplæg, så det faktisk giver mening for jer. Og så var de jo glade, og bagefter så takkede de det, sagde, at det var faktisk meget spændende, og det var vist meget godt, at vi fik fikset, og jeg var utrolig taknemmelig for, ikke for at lave fejlen, det kunne jeg godt have levet uden, men for at jeg havde muligheden for at lære, for at jeg havde muligheden for, at de sagde, hey, Claus, du har fejlet, kunne du tænke dig at lære af det og gøre det anderledes? Så jeg sagde, ja, jeg har fejlet, jeg kunne godt tænke mig at gøre det anderledes og lære af det, i stedet for simpelthen bare at blive smidt ud, eller for at vide, du får aldrig chancen igen, eller igen avisoverskrifter og skandaler og tillidsbrud. Her, der kunne grines af det, og så kunne de sige, okay, det virker som om, at du ikke er så tosset alligevel. Vi kører videre, og resten af verden vidste ikke. Og jeg har siden lært, at når man skal holde foredrag for folk, især hvis man kommer for sent, så er det en god idé lige at dobbelttjekke, hvem er det egentlig, jeg snakker til? Den fejl er ikke lavet igen. Vi bliver nemlig bedre. Vi bliver bedre, når vi gør ting anderledes, og vi bliver bedre, når vi lærer af dem. Men det kræver, at vi må fejle. Og for at vi kan fejle, så kræver det, at vi har lov til at prøve. For at vi får lov til at prøve, well, så kræver det også, at hvis vi prøver, at det går galt, at vi så kan lære det. Derfor, vær ydmyg. Accepter, du ikke er så vigtig. Det er der frihed. Nummer to. Se, nummer to af de tre tips. Speak without judging. Avoid normative language in debate. Eller på dansk, tal uden at dømme. Undgå normativt sprogbrug i debatter. Hvad er normativt sprogbrug, tænker I måske? Nogle af jer tænker det nok. Jeg vil gerne have, at vi gør det ordentligt. Skal vi også være rimelige? Vi opfører os professionelt her. Det er normativt sprogbrug. Noget, I kan ikke genkende til den slags udsagn. Noget, I er stødt på et eller andet sted. Måske, hvis I kigger dybt ind i sjælen, så måske er det noget, I en gang imellem selv bruger den slags. Jeg ved i hvert fald, at jeg fejler i det hele tiden. Kommer tit til at bruge normativt sprogbrug, selvom det er noget værre. Det, der er problemet, det er, når der kun er et rigtigt svar, så får man det svar, ligegyldigt hvad folk egentlig mener. Hvis vi siger til nogen, vi fortæller altid sandheden her på arbejdspladsen. Er du ikke enig, Carsten? Nej. Carsten, han siger nok jo. Han siger ikke nej. Vi behandler altid hinanden ordentligt. Kan vi blive enige om det? Nej. Og det kan vi nok godt. Selvfølgelig siger vi ja til det. Det skal du gå ind og blive latterligt, vel? Det er en af mine favoritter. Når folk siger sådan, det bliver dumt, eller latterligt, eller tosset sådan. Ja, nej, det vil vi jo ikke have. Vi vil ikke have, at det bliver latterligt. Det kan du godt forstå. Virkeligheden er, hvem siger nej til de her ting? Det er der ikke nogen, der gør. Eller også meget, meget få. Og alligevel så gør vi de her ting. Alligevel gør vi ting, som andre synes er latterlige, og som vi behandler ikke hinanden ordentligt. Vi siger ikke altid sandheden, på trods af, at vi jo er blevet enige om, at det gør vi. Alligevel gør vi de her ting. En af grundene til, at normativt sprogbrug er tricky, det er fordi, det stopper debatter, det kvæler idéer, og det bremser udvikling. Det er ofte giftigt, og det kan også godt være usynligt. Det er noget, vi ikke lige lægger mærke til, medmindre nogen har påtalt det. Det er ofte ubevidst. Det er sjældent, folk siger, at jeg har tænkt mig at lave normativt sprogbrug og bruge normativt sprogbrug, så jeg kan kontrollere de andre på min manipulative måde. Det er ikke så tit, folk gør det. Og det er tit kamufleret bag noget andet. Det er tit sådan, så at folk siger ting, som men vi kan diskutere hvad som helst, undtagen de ting, som er faktum. Så er det jo fristende at sige, hvad for nogle ting er så faktum? Jamen, det er ting, som eksperter de siger. Men hvad for nogle eksperter? Hvad mener eksperterne en mening? Jamen, det er... Man siger ikke, at vi kan diskutere hvad som helst, men ikke ting, der er faktum. Det lyder jo på sin vis meget rimeligt. Så vil jeg lige gøre det. Ah, jeg er selv lidt stolt. Nå, det er svært at få at vide, at man bruger normativt sprogbrug. Det er ikke en behagelig fornemmelse. Det gør det svært at påtale over for andre. Det er svært at sige til nogen, hey, det der, det synes jeg ikke er fedt, fordi det er normativt sprogbrug, og det gør, at du enten latterliggør eller nedgør, eller umuliggør diskussion. Det er svært at påtale, og det gør det svært at diskutere, og det gør det selvfølgelig svært at ændre. Normativt sprogbrug, bare lige slå for, hvordan normativt sprogbrug for at slå den fast. Det er en fjende. Jeg anbefaler, at I lader være med det, eller prøver i hvert fald at være. Fordi det er okay at have normative statements, det er okay at have ting, hvor man siger, det mener jeg, og derfor skal vi gøre det sådan. Okay? Jeg kan bedst lide blå, så derfor så tager vi lige blå. Det er finere.
Vi har alle sammen normative statements, vi har alle sammen ting, hvor vi siger, det her, det byder min moral mig ikke, eller det her, det synes jeg ikke, eller det kan ikke være rigtigt. Men så længe vi er ærlige om dem, så kommer vi langt. Fordi vi er alle sammen sandheder. Det er okay. De lukker bare for diskussionen. Og de giver, at holdninger bliver til sådan en trumfkort, man kan smide. Jamen, jeg har en holdning, sådan, jo, ja, ja, men der er jo tal og data og rationaler og planer og måske og det ene. Jamen, jeg mener noget andet. Nå, jamen, så er der jo bare smidt trumf på, så er der jo ikke noget at gøre. Tip, helt konkret tip til, hvordan man undgår det normative. Det er, at man opstiller ting som A versus B, men man tjekker, at er begge holdninger faktisk valide holdninger. Og hvis det lyder sådan lidt omkring det, så kommer der lige sådan konkret eksempler her. Tre eksempler her, så burde det illustrere det nogenlunde. Det første er, hvis vi nu spørger os selv, skal vi være uprofessionelle, eller skal vi være professionelle? Skal vi være professionelle, eller skal vi være uprofessionelle, som der egentlig står? Så er der nok rimelig mange, der siger, at vi skal være professionelle. Det er svært at finde folk, som siger, at vi skal være uprofessionelle. Min plan det er, at vi skal være uprofessionelle i vores firma. Og så betyder det, så bliver det ligegyldigt. Så er det ligegyldigt at sige, at vi skal være professionelle, fordi hvis der ikke er nogen, der siger, at de vil være uprofessionelle, så er det bare, at vi skal alle sammen gøre det rigtige. Nå, okay, fint, så er vi enige, så går vi videre. Lidt på samme måde, som hvis det ikke er en direkte modsætning, men hvor det ene er sådan et normativt udtryk, og det andet er et deskriptivt udtryk. Skal vi gøre ting ordentligt, eller skal vi gøre dem for hurtigt? Og der vil det være meget nemt at finde folk, der siger, at vi skal gøre ting ordentligt. Ikke så nemt at finde folk, der siger, at jeg synes, vi skal gøre dem for hurtigt. Skal vi gøre det ordentligt? Nej, vi skal gøre det for hurtigt. Fordi det ene, det er lidt mere værdiladet, og det ene har positiv værdi ordentligt, og det andet har negativ værdi for hurtigt. Hvis man skal gøre ting, det dur heller ikke. Hvis man skal gøre ting, så anbefaler man, at man gør det sådan her. Det her, det er begge to normative udtryk. For hurtigt, for langsomt. Heller for hurtigt, versus heller for langsomt. Men de er lige, og det betyder, at du kan godt finde nogen, der siger, jeg synes heller, man skal gøre ting for hurtigt, end for langsomt. Men du kan også godt finde nogen, der siger, jeg synes heller, man skal gøre ting for langsomt, end for hurtigt. Så vi lige spoler helt vejen tilbage til starten, så taler jeg om, at jeg har en bias of action. Og der er masser af mennesker, der har en bias of inaction. Og det betyder, at jeg siger, generelt, så er det bedre at gøre ting for hurtigt end for langsomt. Ikke alle steder. Der er nogle steder, hvor det absolut ikke er, men mange steder er det bedre at gøre ting for hurtigt end for langsomt, hvis man skal vælge mellem de to. Og der er masser af mennesker, og der er visse steder i mit liv, hvor jeg siger, skal vi hellere gøre det for langsomt end for hurtigt, fordi begge to er valide muligheder. Og så giver det mening at tale om det på den måde. Og derfor får det ka-ching, en sådan helt grøn, godkendt ting. Normativt sprogbrug. Det er okay så længe at være det. Det er okay at bruge det. Man skal bare være ærlig omkring det, og det er endnu bedre, hvis man opstiller A versus B, hvor begge to er valide standpunkter. A versus B. Derfor, tal uden at dømme. Undgå normativt sprogbrug i debatter så meget I nu kan. Punkt 3. Tredje ting. Test when you're ahead. Experiment even when you're winning. På dansk, test mens du er foran, tag chancer, selvom du er ved at vinde. Lad os lige slå fast, det er fedt at vinde. Det er fedt at sige, ja, vi gjorde det, jeg gjorde det, vi er nummer et. Ellers så vil sport være noget mindre populært, og det kan vi jo se. Det er endda fedt at se andre mennesker vinde. Ikke? Det er ikke engang, vi bør ikke engang være med, for det er fedt. Det er fedt at vinde. Det, der er et problem ved at vinde, det er, at det er nemt at glemme og eksperimentere, når vi er ved at vinde. Vi nemlig så ofte gerne vil vinde så meget som muligt. Kommer lige tre eksempler fra fodboldens verden, og de behøver ikke have noget med sport at gøre de her ting, men nu er det bare nemt at bruge eksempler, bare fordi så er det så dejligt nemt at forstå sådan det underliggende princip. Eksempel nummer et. Det er det danske fodboldlandshold, der i 2013 tabte 0-4 til Armenien, eller rettere på det tidspunkt, der var de faktisk bare bagud 0-4 til Armenien. Og på det tidspunkt, så kan man sige, at hvis vi ikke eksperimenterer, hvis vi ikke gør noget radikalt anderledes, så går det nok galt. 4-0 i en fodboldkamp. Det er svært at komme tilbage fra, ligegyldigt om man er FC Zulu eller ej. Uden eksperimenter går det nok galt, og det betyder, at det er et godt tidspunkt til at komme med test. Fordi desperation fører til nytænkning. 0-4, godt tidspunkt til at komme med test. Eksempel nummer 2, det er den anden vej rundt. Det her, det er fra 2023, det er mod San Marino, hvor Danmark var foran 4-0. Og jeg må heldigvis afsløre her, man skulle tro med mine fodboldeksempler, jeg ser virkelig meget fodbold. Det gør jeg virkelig ikke. Jeg synes bare, at fodbold er dejligt nemt at referere til, fordi der er andre mennesker, der ser meget fodbold. Jeg gætter på, en del af jer ser fodbold, eller i hvert fald forstår fodbold. Så derfor så kan jeg bruge det som eksempel. Det er faktisk ikke, fordi jeg egentlig er så fodboldagtig.
Det er nok derfor, jeg var med på et fodboldhold, hvor man skal være dårlig til fodbold. Nå, i 2023 var Danmark foran 4-0 mod San Marino. Og det betyder, at selv hvis man eksperimenterer, selv hvis man satte reservemålmanden ind, eller selv hvis man lavede ny formation, eller man prøvede et eller andet, så vil det stadig nok gå godt. Jo, det kan godt være, at måske ved den 4-1, og måske ved den 4-2, men vi skulle nok vinde, ikke? Vi, jeg var jo ikke med, men landsholdet skulle nok vinde. Så selv med eksperimenter, så går det nok. Og det betyder, at det er et godt tidspunkt til det. Fordi overskud fører til nye ting. 4-0 er nemlig også et godt tidspunkt til test. Selv nummer 3, og nu bliver det vildt, ikke? Fordi nu kombinerer vi to ting her. Det her, det er en landskamp. Det er rødt og hvidt. Det er faktisk mig, der er på billedet. Det er en FC Zulu-kamp, fordi i 2005, der spillede vi mod det svenske FC Zulu. Det var sådan, vi sluttede vores anden sæson af reality-serien med at spille mod det svenske FC Zulu. Og da de kun havde spillet en sæson, så var de faktisk markant ringere, end vi var, selvom vi var ret dårlige. Så derfor så vandt vi 6-0, og det her, det er mig som anfører, der er ved at modtage pokalen. For selvfølgelig var der pokal og show og udsolgt Farum Park med 10.000 mennesker. Det var en ret fed oplevelse. Og en af de få gange, jeg har fået lov til at spille fodbold i landsholdsdragt. Det var jo stadig, vi var stadig udulige, men det føles alligevel meget fedt. På det her tidspunkt, der er Mikkel, og Mikkel er fra det gamle FC Zulu-hold, han var vores maskot. Han var ligesom, han var den mest udulige, men søde af os alle sammen, så han var ligesom, han var publikumsfavorit. Folk ville have Mikkel på banen, og da han endelig bliver skiftet ind, så råber de fra tilskuerne rækkerne. Det var som en folkehelt, der kommer ind, og alligevel, så vores to trænere, de valgte først at skifte Mikkel ind, da vi var foran 4-0. Og altså, vi sad på den kamp, og det kan jeg sige, at det var ikke mange kampe, hvor det var tilfældet. Vi var foran 4-0, før Mikkel fik lov til at blive skiftet ind, og Mikkel, han ville gerne på banen. Publikum ville have Mikkel på banen, fordi Mikkel ville gerne spille fodbold. Publikum ville gerne se Mikkel spille fodbold, fordi han var Mikkel. Og alligevel, så kom han først ind på 4-0. Det er med fristen ikke at tage chancer. Det er fristende, når vi er ved at vinde, ikke at tage chancer, fordi vi godt lide at vinde stort. Jo, hvad gjorde der forskel? Mikkel kom ind, men han er stadig med at vinde 6-0 selv med Mikkel på banen, så det var ikke engang, fordi det var sådan en kæmpe vild ting, der skete. Og var han blevet skiftet ind ved halvleg, eller havde han været på banen hele tiden, så havde det nok været glad af publikum. Og alligevel vil vi godt vinde stort. Derfor ignorerer vi tit muligheden for at eksperimentere, fordi vi vil hellere lige presse den lidt ekstra, end at sige, nu er vi foran. Nu kan vi sgu da godt gøre noget anderledes. Det giver, at vi ignorerer muligheden for at tage long shots. Vi ignorerer muligheden for at blive bedre, fordi vi fokuserer på bare at vinde så meget som muligt lige nu. For de sidste fodboldeksempler, så er vi done med fodboldeksempler for nu. Det her, det er Peter Schmeichel. Peter Schmeichel var landsholdsmålmand for det danske landshold, ikke alene ved den berømte EM-sejr i 1992, altså lige efter der var blevet vedtaget 37 timers arbejdsuge, så længe siden er det blevet fat i det. Peter Schmeichel spillede også 129 landskampe for det danske A-landshold. Og det betyder at være Peter Schmeichels reservemålmand. Og tit en rimelig kedelig affære. Og jeg prøvede at finde ud af, hvor tit blev de der reservemålmænd egentlig skiftet ind. Det gjorde de ikke særlig tit. Og det betyder sjovt nok, hvis Peter Schmeichel en dag var skadet, eller et eller andet gik galt, jamen så var reserven sådan, hvad vel lige, jeg sidder og sover. Selvfølgelig spillede de fodbold andre steder. Det var ikke, fordi de ikke var dygtige, men det der med at være spillet sammen med landsholdet, og alle kender en, altså jeg er sikker på, at de her mennesker, der var reserver for Schmeichel, jamen de var dygtige, fordi de spillede i deres klubber og andre steder, men de fik jo ikke lov til at spille på landsholdet, fordi der var Peter. Og der var masser af gange, hvor det havde været nemt at smide reservemålmanden og sige, Peter, du får lige en pause. Du kører alligevel, du er genial, du er engang den bedste i verden, og i en stor del af hans karriere var Peter Schmeichel jo en af de bedste i verden. Vi kan godt lige skifte ud, du kan godt lige få en pause, vi skal ikke have dig skadet, og få lige et hvil, og du gør det godt, vi sætter lige Mogens ind, eller hvem der nu er. Og alligevel skete det meget, meget sjældent, fordi vi vil gerne vinde så meget som muligt. Og så beholder man altså Peter Schmeichel på banen. Og hvis I lige tænker, hvis I lige glemmer alt om fodbold, og tænker sådan corporate og business og virksomheder, så er rimelig sikker på, at I selv meget nemt kan komme på et eksempel, hvor der, okay, der er stjernen, eller der er stjernerne. Og hvis vi nu skiftede nogen ud, hvis vi nu prøvede noget andet, hvis vi nu eksperimenterede lidt, så kunne det være, at vi var mindre afhængige af dem, eller vi lærte noget nyt. Og alligevel så er fristelsen til altid at stille med bedste hold. Problemet er bare, at det gør det svært. Og eksperimentere, det gør det svært at lære, det gør det svært at blive bedre med andre muligheder. Det er svært at stå i skyggen af stjerner. Derfor skal vi huske at teste, når det går godt. Vi skal huske at teste, når vi er ved at vinde. Det er faktisk det bedste tidspunkt at gøre det på. Jo, når vi er desperate, når det er helt af helvede til, så er vi klar på at teste ting af. Men det bedste tidspunkt at teste, det er faktisk, når vi er ved at vinde. Det er faktisk, når det går pissegodt.
Fordi der er plads til at fejle næsten uden konsekvens. Der er plads til at prøve nogle af de der long shots. Der er plads til at gøre som Mondo Duplantis. For nu talte jeg om, hvordan vi i FC Zulu faktisk vandt 6-0 over svenskere, men her, der er en svensker. Det er fra OL 2024, og ham her, han er den bedste stangspringer i verden. Det er han, fordi først så sprang han 6 meter. Det betød, at så havde han OL-guldet sikret. Der var ikke nogen andre, der var på 6 meter. De rev ned inden da. Så efter 6 meter, så stod han med OL-guld i hånden. Han kunne bare have sagt, det er fint. Jeg har OL-guld. Jeg behøver ikke mere. Jeg vil bare gerne have en fed fornemmelse og slutte med et vinderspring og stå og sige, ja. Yeah. I stedet for tænker han, hvor du er. Vi sætter den lige op til 6,10 meter, fordi OL-rekorden, den er på lidt over 6 meter. Hvis vi nu sætter den op til 6,10 meter, så ikke alene, så sætter jeg lige en ny OL-rekord, tænkte den gode Duplantis, så får den nok også lov til at stå lidt tid, for der er alligevel et stykke op. Så gjorde han det. Og så bagved så satte han op til 6,25 meter. Hans egen verdensrekord, for han har slået sin egen verdensrekord adskillige gange inden da. Hans egen verdensrekord var på det tidspunkt her til OL i Paris, det var 6 meter og 24. Han satte den op til 6,25. Så rev han ned. Den blev selvfølgelig på 6,25. Så rev han ned. Sidste forsøg. Stadion er sådan helt stille. 6,25. Sejler lige præcis over. Ny verdensrekord. Rimelig sejt gået. Han kunne lige så godt have sluttet med nedrivning. Han kunne lige så godt have gået derfra og tænkt, han kunne lige så godt have gået derfra. Jo, med en guldmedalje, men også med en øvfornemmelse. Han kunne have gået derfra, i stedet for at få en vild historie med guld og nye verdensrekord og så videre, så kunne han gå derfra med sådan en, jeg skulle have stoppet, mens lejen var god. I stedet for tænkte han, jeg er ved at vinde. Jeg kan eksperimentere, der er der ikke nogen konsekvens, jo, medmindre han bliver skadet, hvilket han sandsynligvis har styr på, hvordan han undgår det meste af tiden, jamen så kostede det ham ikke noget at tage de der ekstra spring, og tværtimod, så kunne det jo være, at han satte den i verdensrekord. Det gjorde han. Så vær mere som Duplantis. Om I stangspringer eller ej, personligt synes jeg, det er lidt skræmmende at skulle springe 6 eller 6 meter op i luften med en stang. Det sker ikke noget af, men der er visse ting inden for sådan en business, hvor at man godt må være lidt mere som Duplantis. Når I alligevel er ved at vinde, så tag nogle chancer, eksperimenter, prøv noget. Gå efter guldet, i stedet for at tænke, og her, jeg ved godt, det lyder som om, jeg siger, vind så meget som muligt, men nogle gange er det. Prøv noget af. Fordi hvor det er rimelig nemt i stangspring, bare sæt højden op, så er det ikke lige så nemt at vide, hvad man skal gøre med sin forretning for at vinde så meget som muligt. Tag nogle chancer. Vær som du plads. Test, mens du får foran. Tag chancen, selvom du er ved at vinde. Det var 3 tips til individer. Skal det handle om organisationer? Skal det handle om arbejdstid? Skal det handle om at gå fra 5 dage til 4 dage? I kender ramsen nu, men det skal ligesom massere den ind. 37 timer til 30 timer. Samme løn. Mere effektivt. Uden at det er. Og hvordan kan man så det? Hvordan gør man det i praksis? Først og fremmest er det vigtigt at sige, at der er ikke nogen one size fits all. Organisationer er forskellige. Men når det så er sagt, så er der 3 fokuspunkter. 3 steder, hvor nogen af os vil hæve det. Det er i hvert fald et godt sted at starte. Det første, det er møder. Kig på organisationens møder. En af grundene til, at Brian og jeg skrev Disrupting the Boardroom, er, fordi møder er alle steder. Vi kommer ind på møder. Ting nummer 2 er mails. Mails lyder måske lidt konkret, bare roligt. Mails her dækker bredt over kommunikation også, men også bare kigge på, hvordan håndterer vi mails? Hvem sender ud, og hvem gør, hvordan? Mails er et godt sted at se, er der noget tid, der kan spares her, og noget øv, der kan spares her. Og så micromanagement. Det er en af de store. Det kommer vi til. Det er derfor, det er de 3 fokuspunkter. Er I klar? Først og fremmest, møder. Møder er tit noget øv. En af grundene til, at min ven David Pearl, som er englænder, skrev bogen Will There Be Donuts? Vil der være donuts? Er fordi en af de ting, der er ved møder, det er, at der er så mange, som er så vant til, at møder er uduelige og elendige og er at så tænker de ting som, men kommer vi i det mindste til at sidde godt, eller vil der i det mindste være donuts? Det siger noget om vores moderne mødekultur, at en bog som Will There Be Donuts blev ikke alene hyldet, fordi der er masser af gode tips i den, men også, at det var så genkendeligt, at folk sagde sådan, men er der i det mindste snacks så? Fordi hvis vi skal spille vores tid, er der så i det mindste snacks? Det er et globalt problem, det er ikke noget, vi har specifikt for Danmark. Det er ikke sådan, at de siger, at i Bangladesh, der er de totalt styr på det. Alle møder i forretninger og organisationer i Bangladesh, de er awesome. Det er et globalt problem.
Et af de studier fandt sig, at 47% af ansatte, vi taler her et globalt studie, vi taler ikke bare et par enkelte fyre i en af Paris' forsteder, som sagde, no, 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 no baguettes til møder, det er tidsspil. Nej, vi taler om globalt studie. 47% af de adspurgte sagde, at det største tidsspil, de har på deres arbejde, det er møder. 45% sagde, at de var overvældet af mængden af møder. Selvfølgelig er der nok et vist overlap mellem de to grupper, men tidsspillet og overvældet, det er ikke godt. Hvad kan I så gøre? Well, du kan starte med at kigge på, hvordan andre gør det. Et eksempel er Holacracy. Og hvis man ikke er sådan en, der bruger lige så meget tid på at dykke ned i organisationsteori og sidde og nørde Friedrich Laloux i en sen nattetime, som jeg er, så får I lige et sådan crash course her. Holokratier, eller holocracy, som det hedder, det er en måde at organisere sig på. I stedet for sådan en klassisk, her er chefen, så under chefen er der 5 underchefer, hver underchef har 5 underunderchefer, og de har nogle ansatte, sådan en militær organisation, eller lignende, så er det sådan, hvad skal jeg sige, løse cirkler af, meget klart defineret, men løse cirkler af mennesker, som arbejder med forskellige ansvarsområder, og som selv bestemmer over deres ansvarsområde. Holokratier er spændende, fascinerende, og det taler jeg hellere end gerne længe om. Men det, jeg egentlig vil tale om her, det er i forbindelse med møder. Fordi i holocracies, der er en særlig mødestruktur. Den mødestruktur er nemlig lidt anderledes end den typiske. Typiske mødestruktur fungerer mere eller mindre sådan her. Der er 3 faser. Den første fase, det er, at der er en præsentation. Nogen siger, Rækland siger, jamen, vi har nede i salgsafdelingen, så er det her tallene, og det her de udfordringerne, og vi skal nu have jeres input på, hvad vi skal gøre. Og så kommer Ahmed med en præsentation, måske er det for ledelsen, måske er det for chefen, måske er det for sin gruppe, eller hvad det er, og så kommer de ligesom på bordet, og alle får noget information. Efter det, så følger der en tid, hvor man stiller spørgsmål, og har holdninger, og diskuterer ting, og siger, nej, det kan ikke være rigtigt, eller ah, det synes jeg nu nok, eller kan jeg lige se, kan jeg forstå det her, eller hvorfor er I sådan nogle idioter alle sammen? Det bliver sagt ret tit i møder. Og så til sidst, så bliver der taget en beslutning, eller nogen beslutning. Måske er det chefen, der tager beslutningen, måske bliver der stemt om, men måske tager man og sender det videre til nogle andre, der skal tage beslutningen. Men tit er det sådan en 1-2-3 proces, sådan overordnet set. Det ser jo meget fornuftigt ud, ikke? 1-2-3. I holacracy, så er det sådan, der er mødestrukturen en lille smule anderledes. Der har man 4 tydelige faser. Den første fase er præsentation. Ahmed kommer stadig og fortæller sine ting til gruppen. Og så er der spørgsmål. Forståelsesspørgsmål. Ikke, synes I, det er en god idé, eller hvorfor er I sådan nogle idioter, som jo også er et spørgsmål, men man kunne sige, det var mere en holdning. Men spørgsmål, som jeg skal lige være sikker på, at jeg har forstået det rigtigt. Er det sådan og sådan, man gør det? Eller vil I virkelig ansætte 12 mennesker her i næste kvartal? Eller skal vi halvere priserne? Jeg skal lige forstå, er det det, som I mener? Og når man så er færdig med spørgsmålsrunden, man er færdig med at få afklaret, forstår alle, hvad der rent faktisk foregår, så går man til runde 3, som handler om holdninger. Og der deler folk holdninger. Det er ikke fordi, de diskuterer dem. Det er ikke fordi, de siger, at jeg er uenig med Carsten. De siger, jeg synes det her. Akkurat, jeg synes, at jeres plan er elendig, fordi jeg synes, at I glemmer at tage højde for, at vi er sæsonbetonet, og vi har mange flere jobs om sommeren end om vinteren. Så det der med, at I gerne vil ansætte 12 nye mennesker til fuldårskontrakter, det synes jeg faktisk er et problem. Så er Ahmed siger, okay, tak for den holdning. Han behøver ikke sige, jamen det synes jeg ikke, eller for der er ikke noget diskussion her, der er holdningstilkendegivelse. Og hvis nogen siger, det synes jeg også, okay, det kan vi måske tilgive, men det der med at sige, nej, det synes jeg ikke, så må du synes noget andet, men det er ikke sådan. Så bare fordi en person synes en ting, og en anden synes noget andet, så skal der være en diskussion. Her handler det om at få holdninger på bordet. Og når folk så er kommet med deres holdninger, ikke nødvendigvis blevet enige, men de kommer med deres holdninger, så bliver der taget en beslutning. Og igen, beslutningen kan tages af chefen, den kan tages af gruppen, den kan tages ved at stemme, den kan tages ved, at man slår med en terning. Der er mange måder at tage beslutninger på, men det vigtige er, at det er tydeligt opdelt præsentation, spørgsmål, holdninger og så beslutning. Hvis vi lige sammenligner de to, for det lyder jo, som om det er navn, er det ikke sådan nogen om det, er det, det lyder da ikke så forskelligt, Claus. Ja! 1-2-3-modellen har præsentation, og så har den i den her, som er spørgsmål og holdning, og det er ligesom det fase 2. Virkeligheden er, at der er ret meget forskel på spørgsmål og holdninger. Og derfor så er det lidt at sige, at det er 2 forskellige ting, der foregår i den fase, og det bliver tit noget værre mudret. Shit, for at sige det mildt. Holokratiet, der er det tydeligt. Præsentation, det plejer at være tydeligt nok.
Spørgsmål, godt så er de klaret. Holdninger, godt så er de klaret. Beslutning. Yay! Yeah. Prøv det. Og hvis I tænker, at det lyder som noget vågeslags, prøv det. Giv det et skud. Tag et møde og prøv det af. Og hvis I kan lide det, så prøv det noget mere. Det var møder. Nummer to, mails. Mails er noget øv. I må lige slå fast her. Mails, som sagt, er ikke bare mails. Mails er sådan lidt bredere kommunikation. Et eksempel her, og det her, det er fra World Cleanup Day, som ikke handler om strande i Indien eller plastikaffald, men handler om, hvordan passer vi på os selv og vores planet generelt. Har nogle lidt spændende statistikker omkring møder. Et af dem er, at den gennemsnitlige ansatte fra deres studie modtager 304 e-mails om ugen, som er sådan business-relateret. Og det kan lede til frequent interruptions, breaking workflow, decreasing overall productivity. Afbrydelser, slå en ud af sit workflow og nedsat produktivitet. Hvis vi lige kigger på her, så er der nogle lidt vilde tal. Det ene er, at folk tjekker gennemsnitligt deres mail 36 gange i timen, bruger 28% af deres arbejdsuge på at deale med mails, enten på at læse mails, eller svare mails, eller sende mails. 16 minutter er det næste tal, de har der fejl, som er, at når man så skal tilbage til det, man var i gang med, 36 gange i timen, 16 minutter til at refokusere, efter man har fået en mail og åbnet det. Jeg ved ikke, om de her tal er præcise. Jeg skal ikke engang kunne sige, det var lidt svært at finde ud af præcis, hvor de kom fra, men det vigtige er faktisk ikke, om de er præcise eller ej. Det vigtige er, at det er sgu ikke optimalt. Selv hvis de her tal er helt off, så ved vi jo godt, at det her, det er jo rigtigt. Altså ikke nødvendigvis, at det er så grælt. Jeg ved ikke, om jeg tjekker min mail 36 gange i timen alligevel, men det er meget, og det er et problem. Jeg har selv været der. Lad os være reelle om det. Jeg har selv været med til som chef at sige, jamen jeg føler, at jeg mister information, så nu laver vi en regel om, vi laver en regel, hvor mest nu laver jeg en regel, og så min partner i firmaet sagde, okay, ja, så prøver vi det, Klaus. I skal BCC alting til info. I skal blind carbon copy. I skal sende det, når I sender en mail ud, skal I sende en BCC, så den, der modtager den, kan ikke se det, men den bliver alligevel sendt afsted til vores infomail. Og vores infomail, den sendte ud til os alle sammen. Og det betød, at alle fik en kopi af alle mails, der blev afsendt. Hvis I sidder derude nu og tænker, holy shit, Klaus, så havde I ret. Det gik vi væk fra ret hurtigt igen, for lige pludselig så druknede vi information. Hvad kan I gøre, udover at lade være med at gøre det? Et eksempel, det er, at I kan oprette et tydeligt hierarki mellem de forskellige kommunikationsformer, I har. Allerede det kan gøre ret meget. Nu tager vi mit liv som selvstændig. Det er rimelig kaotisk på mange punkter, fordi jeg skal dele med alle mulige mennesker fra alle mulige industrier og partnere og kunder. Det ene og det andet. Så der er en telefon, og den ringer jeg selvfølgelig til nogle mennesker på, der nogen ringer til mig. Der er sms'er, der er LinkedIn, hvor jeg skriver en del ting. Der er endda LinkedIn-beskeder, hvor jeg kommunikerer direkte med folk. Så er der WhatsApp, jeg bruger til internationale ting. Tekstfunktionen på WhatsApp bruger jeg utrolig meget. Jeg bruger WhatsApp-opkald, hvis jeg skal fange nogen. Vi har en Slack-gruppe til vores firma, og vi skriver endda også direkte beskeder til hinanden i vores partnergruppe i firmaet. Så er der nogle gange fysiske møder med folk, der er online møder med folk, der er messenger, selvom jeg ikke er på Facebook mere, så bruger jeg stadig messenger til at kommunikere med nogle folk. Og sidst men ikke mindst, er der rent faktisk også mails. Og den her liste, lad os bare sige, det er den nedbarberede udgave. Virkeligheden er, at der er alt muligt andet også. Så er der lige en Instagram direct message, eller så er der lige nogen, hvor man liker deres ting på TikTok, eller hvad man nu gør på TikTok. Det vigtige er, at det er lidt en korte liste for at illustrere en pointe. Virkeligheden ville være endnu tungere, hvis jeg skulle få det sådan helt præcis. Det her, det ser uoverskueligt nok ud i forvejen, men virkeligheden er, at det nemmere. Virkeligheden er, at det meget nemt ender sådan her. Som en crazy pærevælling. Så er der en diskussion med en eller anden på Messenger, og så næste gang, så ses vi til et fysisk møde, og så bliver der skrevet en mail omkring det samme emne, det involverer tre andre mennesker, så er der nogen, der svarer på det inde i firmaets Slack-gruppe, eller i deres Microsoft Teams-ting, eller hvad det nu er, og så kommer der en sms af bagveje, og så er der en eller anden, der ringer. Det er kaos. Og for rigtig mange af os, så er det kaos, og en af grundene til det kaos, det er fordi, vi mangler et hierarki. Vi mangler et tydeligt hierarki, som alle er enige om. Det,
har jeg etableret, og det har vi etableret i det firma, jeg ved, The College of Extraordinary Experiences. Og det er faktisk ikke nemmere, end det ser ud. Det vil lige komme med som sådan en advarsel først her. Hvis du kigger på, hvor hurtigt skal en beslutning tages, hvor vigtigt er det at få hurtigt hul igennem, at man forsvarer eller diskussion, eller hvad man nu skal have. På den ene side, der har vi ørnen, det er, når det skal gå rigtig hurtigt. Nede den anden, der har vi skildpadden, det er, når det ikke skal gå lige så hurtigt. Som sådan en hellere A til B. I vores partnergruppe, der har vi WhatsApp-opkald. Det er, når det skal gå hurtigt. Hvis jeg skal have fat i Phil eller Paul, så ringer jeg til dem på WhatsApp. Og så ved de, at hvis de kan, så tager de den. Og hvis de ikke kan, jamen, så lader de selvfølgelig være. Hvis jeg ikke fanger dem, så sender jeg en tekstbesked på WhatsApp. Men hvad var det, det drejede sig om? Hvis det ikke behøvede at gå vildt hurtigt, jeg bare gerne vil høre det på et tidspunkt, jamen så kan jeg bare sende en tekstbesked uden at ringe. Hvis det alligevel er for hurtigt, hvis det godt kan vente tid, jamen så tager jeg bare og skriver en besked på Slack. Jeg ved, at der er større chance for, at de svarer hurtigere på WhatsApp, end der er på Slack. Til gengæld er Slack lidt mere overskueligt i forhold, at man kan uploade filer, og det er nemmere at smide links ind, og vi har det både på computer og telefon og lignende. Så Slack går langsommere end WhatsApp, men det er stadig rimelig hurtigt. Der er stadig rimelig god svarrate derinde ret hurtigt. Og det gør ikke nogen forskel, om vi skriver en af vores grupper sammen, eller om vi skriver direkte beskeder til hinanden. Hvis vi har god tid, eller hvis det ikke haster så meget, så planlægger vi et online møde. Det gør vi måske ved et WhatsApp-kald, det gør vi måske ved et WhatsApp-tekst, måske gør vi det inde på Slack. Vi planlægger et online-møde, så holder vi et online-møde. Men det er, hvis der er mere tid, hvis der er god tid. Og hvis det er sådan rigtig vigtigt, hvis det er en rigtig stor ting, og vi ved, okay, det behøver vi ikke beslutte i morgen, men så planlægger vi et fysisk møde. Og i det her tilfælde, så er vi partner. De to andre er nomader, digitale nomader, så de rejser rundt omkring i verden. Den ene kan være i Sydamerika, den anden kan være i Mellemøsten, eller hvor de nu er på et givet tidspunkt. Jeg har base i Danmark, men jeg rejser også en del. Så det at planlægge et fysisk møde for salgsafdelingen, det tager noget tid. Det er ikke det samme som bare lige at gå ned i kantinen, og så mødes man med nogle af dem fra salgsafdelingen. I hvert fald ikke for os. Så derfor så er det nede i skildpaddeafdelingen. Hvis vi skal have et fysisk møde, så ved vi, at det er fordi, okay, så er det en vigtig beslutning, eller en, som at det gør ikke noget, at vi først beslutter det om lang tid. Det er internt. Så er der eksternt. Der er jeg kunder, en del af dem snakker jeg i telefon med, især danske kunder. Dem snakker jeg en del i telefon med. Der er også nogen, jeg skriver til på LinkedIn. Der ved jeg, der kan jeg fange folk. Og hvis jeg skriver på LinkedIn sådan bredt, så ved jeg, at de er ikke lige så hurtige til at respondere, eller der er lige så stor chance for, at de fanger det, som hvis jeg skriver en besked. Derfor er beskeder rangeret over. Men jeg ved, at et besked bliver svaret på mindre hurtigt end et telefonopkald. Så hvis det haster, eller hvis det er sådan nu ting, så ringer jeg. Hvis det ikke behøver at være lige så hurtigt, så skriver jeg bare en direkte besked. Og hvis det er noget, der lidt er til en gruppe eller til mange, eller måske er det ikke engang vigtigt, om de svarer eller ej, men bare en måske, så bliver det en bred post. Jeg kan også sende en mail, men det plejer faktisk at være ret langsomt. Min erfaring er, at folk er meget hurtigere til at svare på LinkedIn-beskeder, og på LinkedIn generelt, en mail. Det afhænger selvfølgelig af, hvem man har med at gøre, men det her er min erfaring. Så er der privat. Der har jeg selvfølgelig også en telefon. Jeg taler, hvis jeg skal have fat i Siv, eller min søster, eller et eller andet. Jamen, så ringer jeg til folk, eller en ven. Men jeg kan også bare sende en sms. Lægger mærke til, at sms'er har jeg ikke brugt før. Jeg prøver at holde sms'er ude af mit arbejdsliv. Og det betyder, at hvis jeg får en sms, så ved jeg, at det er fra privatperson. Det lykkes ikke helt, men rimelig meget, og det samme med Messenger, at selvom der er nogle enkelte arbejdsrelationer, jeg har via Messenger, tit gamle venner, hvor at så spørger de om et eller andet, der er arbejdsrelateret, så plejer jeg at holde både sms og Messenger meget til private ting. Og lige pludselig, så ser det ikke så komplekst ud mere. Så er der nogle tydelige hierarkier for, hvad for noget går, hvor hurtigt, og hvad for noget er, hvor vigtigt. Og det betyder også, at det går den anden vej, at hvis der er nogen, der sender mig en Messenger-besked, så svarer jeg, når jeg lige svarer. Hvis der er nogen, der ringer, så prøver jeg at tage den, og hvis jeg ikke kan tage den, så tager jeg skrivet tilbage med en sms og siger, hey, var det vigtigt, eller kunne det vente? Og det betyder også, når jeg ringer til folk, der ikke får fat i dem, så sender jeg næsten altid en sms, hvor jeg står, hey, enten vigtigt, ring til mig, når du kan, eller knap så vigtigt, eller her, hvad skal jeg svare på? Fordi der er også et hierarki. Prøv det! Prøv det! Prøv det! Bringer os til del nummer 3. Det skal I prøve. Micromanagement. Micromanagement er os. Det er de fleste af os blevet om. Men hvad er det egentlig? Hvad er micromanagement? For det er nogle gange lidt misforstået. Det er ledere, som vil detaljestyre. Det er ledere, der ikke bare siger, jeg vil gerne have, at du gør det her, men også siger, og her er præcis, hvordan du skal gøre det, når man ikke har bedt dem om det, eller når man egentlig ikke har brug for det, eller ønsker om det. Det er ikke ledere, der hjælper. De er fine. Ledere, der hjælper, er for fedt. Det der med, at der kommer en leder ind og siger, hvad kan jeg hjælpe med for at gøre dit liv nemmere, eller for at få den her arbejdsopgave til dørs?
Mega fedt, du kunne hente kaffe, eller du kunne sørge for at tale med chefen, eller du kunne sørge for at frigive nogle flere midler, eller hjælp mig med at sætte min printer til. Og så siger lederen, ja, jamen, det gør jeg. Det er jo fedt. Folk, der hjælper, er fede. Ledere, der hjælper, mega sejt. Det er ikke det, vi taler. Vi taler om ledere, der gerne vil detaljestyre, når der ikke er ønske om detaljestyring. Betyder det så noget? Ja, der står micromanagement breaks trust. Fjerner tillid. Studie fra Harvard Business Review siger, at mennesker ved high trust companies, altså højtillidsorganisationer, 75% mindre stress, og 105% mere energi, og 50% mere produktivitet, og 40% mindre udbrændthed. Det er jo fedt. Det betyder noget. Det er ikke bare en lille ting, det er kæmpe, kæmpe store ting. Et af de andre kilder, de har fat i, er fra Forbes, siger 71% af de adspurgte arbejdere sagde, micromanagement gav problemer, der var performance-relateret. De simpelthen fik gjort mindre, de performede dårligere. 85% var demotiveret. Det var et moraleproblem. 71% sagde, at det påvirker deres performance på en negativ måde. 85% sagde, at det påvirker motivationen på en negativ måde. Det her det er ikke bare nogle enkelte snowflakes, som ikke bryder sig om, at man lige stiller spørgsmål, det er, at micromanagement er et reelt problem. Til gengæld, så skal vi også huske på, at micromanagement er svært. Fordi det er ofte godhjertet. Jo jo, ikke altid bevares, men det er ofte godhjertet, det ofte kommer fra et godt sted, der man vil gerne hjælpe, man vil gerne styre ting, man vil gerne sikre, at det bliver så godt som muligt. Vi vil jo gerne vinde så meget som muligt. Ikke? For et personligt eksempel, det første af dem, det er fra et større dansk firma, jeg skulle ud og holde foredrag for. Og ironisk nok, så sagde de, vi vil gerne have, at du kommer ud og holder foredrag. Vi vil gerne have nogle tips omkring produktivitet. Det var et getting shit done foredrag. Og det er fordi, vi synes, der er lidt for meget topstyring, og vi vil gerne have mindre topstyring. Så det synes jeg lyder fedt, I er jo for seje. Mindre micromanagement. Ja, fedt, det vil jeg gerne hjælpe med. Så må vi gerne se dine slides? Så er det fordi, I skal godkende dem? Og sådan, nej, det skal vi ikke. Vi vil bare gerne lige tjekke, de er okay. Så nej, det skal ikke. Til deres credit skal det siges, at de sagde, okay, vi kan faktisk godt se din pointe, og de grinede også, da jeg brugte det som eksempel over for de 125 ansatte, sagde, at det her var eksemplet, at jeg fik lov til at nævne det eksempel, og de sagde, ja, vi kan faktisk også se selv i fælden. Og så man kan ændre sig, og tak til dem for at være åbne omkring det, og for at acceptere det, og sagt, hey, det her det er faktisk ikke fedt, især når I gerne vil af med micromanagement. Det er den positive. Personligt eksempel nummer to, lidt mindre positivt desværre, men mindst lige så vigtigt at nævne. Jeg arbejdede på et tidspunkt med en marketingchef, ikke min egen marketingchef, men en, jeg gav noget rådgivning, og så sad jeg med til sådan en marketingsmøde, og han sagde, det er jo ikke, fordi jeg skal godkende jeres idéer. I kan jo bare komme forbi med dem, og så kan jeg sige ja eller nej, og sagde, kan du lige forklare, hvordan de her to statements hænger sammen? Hvordan er det, at jeg skal jo ikke godkende det, hænger sammen med, så kan jeg bare sige ja eller nej. Det lyder for mig meget som Gud. Ej, det mente han ikke. Og det blev svært nej tak herfra, fordi det var ikke det eneste problem, men det med at sige, jamen jeg skal ikke godkende, jeg vil bare gerne lige godkende. Det er micromanagement af værste skuffe. At stå ved det er slemt nok, men ikke at stå ved det og alligevel vil gøre det, det er giftigt. Så er der et eksempel fra covid-dagene. Det er ikke et af mine, men det er fra Tysk Universitet, som jeg arbejdede sammen med, og universitetet udbød ledelsestræning, det hjalp jeg med at udbyde. Og der var en tysk leder på de her kurser, som min chef der, som hun talte med, og han sagde, vi skal have nogle webcams til vores firma. Jeg sagde, hvorfor skal I have webcams til firmaet? Men det er jo fordi, hvordan kan jeg vide, at de arbejder, hvis jeg ikke kan se dem? Og hvis I lige nu sidder og tænker, det er crazy nok, men de tyskere, puha, de er også nogle værre nogen, så er det her faktisk ikke kun noget, der foregår i Tyskland. Det er sådan underliggende. Hvordan kan jeg vide, de arbejder, hvis jeg ikke kan se dem? Hvordan kan jeg vide, de laver noget, hvis vi ikke har faste arbejdstider? Hvordan kan jeg vide, de laver noget, hvis de arbejder hjemmefra? Hvordan kan jeg vide det, hvis de ikke klokker tid ind? Nu ved jeg godt, at vi har arbejdstidsregulativer, men det er en ekstern ting. Den her frygt for, snyder de mig? Den har vi. Det er ikke godt. Men hvad kan I gøre? Ja, et af dem er, at I kan lave mikroeksperimenter. Det er en af de bedste måder, i min erfaring, at man får gjort noget ved micromanagement. Det er ved at starte med mikroeksperimenter. Mikromanagement, mikroeksperimenter. Micromanagement er altid unikke situationer. Det er svært at sige noget generelt. Men når det så er sagt,
så er et godt sted at starte, det er at dobbelttjekke fakta. Skal jeg rent faktisk sende den her mail til min chef for at få den godkendt? Eller skal jeg nævne det her? Eller er det her virkelig nødvendigt? Først dobbelttjek fakta, finde ud af, det her, er det faktisk noget, der foregår inde i mit eget hoved? Eller er det noget, som er et reelt krav fra en eller anden medarbejder, eller en leder, eller en partner, eller hvor vi nu er henne? Dobbelttjek fakta, det er det første, man skal gøre. Simpelthen spørge, jeg har lidt en fornemmelse af, at jeg skal gøre det her. Er det rigtigt? Eller jeg overvejer, om det her skal ske. Er det rigtigt? For så kan den anden sige, ja, det skal du. Du skal sende den forbi mig. Eller skal de sige, nej, det ved jeg altså ikke, hvorfor. Eller det behøver i hvert fald ikke sådan. Så dobbelttjek fakta er det første sted at starte. Det næste er at dobbelttjek intentionen. Hvorfor? Hvorfor skal jeg sende den forbi? Det var det, jeg gjorde med den danske virksomhed. Jeg sagde, men I vil gerne se mine slides. Hvorfor vil I gerne det? Jeg sagde, nej, men det er jo ikke, fordi vi skal godkende den. Vi vil bare gerne se dem og lige tjekke dem. Lige se dem, du ved. Og så sagde jeg, men hvis det er jeres intention, så nej, så vil jeg ikke. Men hvis jeres intention var, at vi vil gerne se dem for at godkende dem, fordi det, ellers så får du ikke jobbet, så sender jeg dem det selvfølgelig. Jeg kan synes, det er dumt, når I gerne vil være med for micromanagement, men selvfølgelig gør det. Så dobbelttjek intentionen. Og fordi når man har dobbelttjekket folks intention, så er der en chance for, at man kan forstå det lidt bedre. Nå, du beder om det af den her grund. Og når man først har forstået intentionen, så er der en chance for, at man kan forstå, hvor den der micromanagement egentlig kommer fra. Hvad er det, de gerne vil opnå ved det? Og tit, hvad er det for en frygt, som ligger til grund for det? Hvad er det, de er bange for? Hvad er det, den her chef siger, du, alting skal lige for mig? Hvad var det dengang, jeg sagde BCC, alting til info, som jo stadig var en af de mest tåbelige beslutninger, jeg har taget? Hvad var det, jeg var bange for? Jeg var bange for, at der blev taget beslutninger. Ikke som jeg skulle være enig i, det var jeg sådan set okay med, men jeg var bange for, at jeg ikke vidste, hvad der foregik. Jeg var bange for, at informationen forsvandt, og derfor tog jeg den beslutning. Og da vi forstod den frygt, så kunne vi tale om, okay, hvordan undgik vi den frygt, og hvor relevant var den frygt egentlig, og hvordan kunne jeg selv arbejde med den frygt. Men det med at forstå intentionen, fordi så kan man også bedre forstå, hvor frygten kommer fra, så kan man tale om frygten. Derefter kan der gøres noget. Men hvis man ikke forstår, hvad det er, folk er bange for, så er det ret svært at hjælpe med deres frygt, hvis man ikke forstår dem. Så rådet er at planlægge et lille eksperiment. Det kunne være mail. Det kunne være at sige, hvad med, at der er en mail mindre, som bliver sendt. Den her mail, som du normalt får, chef, partner, leder, medarbejder, hvem det nu er, den får du ikke den her gang. Den her, som plejer at ryge til dig også, den lader jeg være med at sende til dig. Bare så tester vi det. Prøv at se, hvad der sker. Lægger man mærke til det? Gør det en forskel? Er der panik? Er det crazy? Det kan også være et møde. Det her møde. Lad være med at gå til et møde. Jeg tager møde alene. Du behøver ikke gå med. Jeg har den. Bund og grund af micromanagement opstår, når der er sådan mistillid mellem, at den ene siger, jeg har den, og den anden siger, men har du den? Eller jeg er bange for, at du ikke har den. Det er der, det opstår. Det er jo meget sjældent, at micromanagement sker, fordi nogen siger, jeg har overhovedet ikke styr på, hvad jeg laver, og så den anden siger, nu skal jeg hjælpe dig med at sige præcis, hvad du skal lave. Så siger folk sit tak. Problemet opstår, når man siger, jeg har styr på det. I got this. Jeg har den. Og så den anden siger, ja, men har du virkelig det? Det tror jeg ikke, du har. Det er der, hvor det går galt. Så prøv at planlægge at sige, men et mindre møde. Et mindre møde, som bliver holdt til afklaring, eller et mindre møde, som vedkommende skal med til, som foredragsholder oplever jeg tit, at folk gerne vil holde en hel del flere møder, end jeg vil, før jeg skal gå på scene et sted. Og et af de ting, som jeg tit skipper, hvis jeg på nogen måde kan, det er, når de siger, men, kan vi ikke lige holde møde og gennemgå spørgsmålene, eller gennemgå, hvad det er, der skal jeg sige, er det nødvendigt? Jeg skal gerne gøre det, hvis det er nødvendigt, men jeg har ikke brug for det, og jeg synes faktisk ikke, at det gør noget bedre. Og så er der nogen, der siger, ej, men vi vil gerne have det. Okay, fint, så gør vi det. Så er det for jeres skyld, så er I åbne omkring det, det er fint. Og andre siger, så behøver vi slet ikke. Og der, hvor jeg især oplever det, det er, når jeg skal sidde i et panel eller interviews af nogen, de vil så gerne lave interviewet på forhånd, før de laver det live. Og siger, det vil ikke være med til. Jeg vil ikke vide, hvad spørgsmålet er. Jeg vil gerne kunne tage den energi, der er i øjeblikket ved, at nogen spørger mig om noget, som jeg ikke ved, hvad er, og så tager jeg stilling til det der. Lidt som jeg vil heller ikke vide, når jeg vinder. Jeg vil ikke lige have en øvegang først. Jeg vil ikke have, at de siger, før du går på scenen, så skal du lige vide, at du har vundet, og du skal lige juble her, og det tester vi lige. Og så bagefter, så annoncerer vi det live. Ej, jeg vil gerne vide det live, fordi det synes jeg giver noget energi. Og der er andre, der har det anderledes, og det er fint. Men det betyder, at hvis man kan spare et møde, fordi der er nogen, der siger, I behøver ikke det. I behøver ikke den her micromanagement. I behøver ikke det her møde. Hvad med, at vi prøver det af og ser, hvad der sker? Så får man testet det, så udfører man det lille eksperiment. Om det er et møde mindre, eller en mail mindre, eller hvad det nu er.
kigger på en opgave mindre. Så evaluerer man det. Meget, meget vigtigt. En ting er at udføre det. Men man skal også evaluere det. Man skal også bruge den tid, det er enten at skrive, eller sætte sig ned, eller holde et online-møde, eller måske en WhatsApp-tekst, hvad det nu er, omkring det lille eksperiment. Man skal kigge på, om virkede det? Var det godt? Gjorde det der udtryk? Hvad hjalp det? Hvad skete der ikke? Og så bagefter, så skal man sige, så planlægger man det næste. For ellers er det nemt at sige, så har vi jo prøvet det. Godt, så er det done. Nu er der ikke mere micromanagement, for vi har prøvet, at du skulle sende en mail mindre. Bum, så er det tilbage til, hvor det kommer. Så planlægger man det næste eksperiment. Hvad skal man blive ved? Det tager tid. Det tager tid at vende folk af med at være micromanagement. Det tager tid, om de er forældre. Det tager tid, om det er nogen, man er gift med. Det tager tid, om det er folk, man arbejder sammen med. Det kan man også gøre, men det tager tid. Det kræver disciplin, det kræver velvillighed. Og det kræver, at man er villig til at dobbelttjekke fakta og dobbelttjekke intention og forstå frygt. Wayne Gretzky, bare for at vise, at det ikke kun er nordiske eksempler, vi kommer med. Wayne Gretzky er en legendarisk, jeg tror, han er kanadisk ishockeyspiller, og han er berømt for blandt andet at sige, du fejler på 100% af de skud, du ikke tager. Og det er jo relevant. Hvis man ikke prøver, så går det i hvert fald ikke galt. Men micromanagement, der er problemet lidt noget andet. Der skal vi hellere høre på Alexander Tukaj, som er en polsk psykolog, som jeg havde ansat på mit polske team for nogle år tilbage, som sagde, for at lykkes, så skal man kunne fejle. Fordi det er ikke så meget et spørgsmål, om du misser 100% af de skud, som du ikke tager. Men du får ikke bevist, om du kan ramme eller ej, hvis du ikke får lov til at tage skud. Hvis man kombinerer Wayne Gretzky og Alexander Tukaj, så får man noget ret skarpt, som kan gøre det meget, meget nemmere for en at skrue ned for sin micromanagement, eller at hjælpe med i talesættet, når man oplever andre micromanagement. For at lykkes, så skal man også kunne fejle. Og det betyder, nogle gange som leder, så skal man gøre sådan her. Og skal man lukke øjnene, selvom det er svært. Prøv det. God virke. Det var 3 tips til organisationen. Men var det ikke meningen, at jeg skulle sælge noget? Og jo, wow. Det er der, vi er kommet til nu. Næsten. Fordi der er lige 3 idéer, jeg havde lavet. 3 idéer til inspiration. Hvis I nu tænker, hvis I nåede hertil, så tænker jeg, okay, han er ikke helt forfærdelig, ham Claus. Ellers så er I, i hvert fald meget tålmodig. Og hvis I nu tænker, der var lidt kloge ting her. Hvor får man mere inspiration? Har du mere på hjertet? 1. Fang mig på LinkedIn. Der deler jeg tips og erfaringer. Jeg er meget, meget, meget aktiv. Og hvis ikke jeg skriver hver dag, så stort set. Og rigtig, rigtig meget af det handler om netop det. Getting shit done. Her er på LinkedIn. Der er kun én, Claus Rosted, på både godt og ondt. Så hvis I finder den person, der ser sådan her ud, jamen, så er det mig. Det er også gratis. Det er jo en fordel. Nummer 2. Jeg har en podcast, hvor jeg laver live coaching. Der er 2 afsnit om ugen af The Innovation Coaching Podcast med mig. Og der coacher jeg folk, og rigtig mange af de ting, jeg coacher omkring, det kan være hvad som helst, de kommer med, men rigtig meget af det, det handler om, hvordan får jeg ting gjort, hvordan får jeg gjort noget andet, hvordan får jeg prøvet noget nyt. Det er også gratis. Og så er der bøger. Der er en bog, som måske kunne være spændende for jer. Jeg synes jo, alle mine bøger kunne være spændende. Ikke? Men der er en bog, der måske kunne være ekstra spændende. Den hedder Cultivating Crazy, Why You Need Idiots If You Want Innovation. Det er den seneste, jeg skrev, det er bog nummer 45. Den kan I downloade gratis. Det kan I gøre her, og der er ikke noget med sign up. I behøver ikke afgive jeres e-mails. Så I ryger ikke ind i et mail flow og automatiseringer. Det er sikkert smart, men det gør I ikke lige nu. Og der er en QR-kode her, så I pause videoen, og så kan I downloade den bog, hvis I vil. Helt gratis. No pressure. Er det så alt sammen gratis? Nej, det er det ikke. Foredragene, det koster penge. Coaching, den koster penge. Konsulentarbejdet, det koster penge. Og nu er vi nået til det sidste. Nu er vi nået til, at jeg lovede jer et pitch. Jeg lovede, at jeg ville prøve at sælge jer noget. Og nu er vi endelig blevet varmet op. Nu er vi klar. Jeg håber, I hvert fald lige klar, for jeg er. Det er 543, jeg introducerer det til at starte med. 543, I ved allerede, hvad der sker. I har set det. Det handler om at gå fra 5-dages arbejdsuge til 4-dages arbejdsuge på 3 måneder. Gå fra 37 timer til 30 timer. Samme løn, bare mere effektivt, og jeg kan næsten sige det derude, uden at det øver. Gør vi ved at kigge på 3 fokuspunkter. Vi kigger på møder, vi kigger på mails, og vi kigger på micromanagement. Selvfølgelig tilpasset jeres situation, fordi som sagt, alle situationer er unikke, alle firmaer er unikke. Men der er nogle principper, der kan tages med. Det kræver dog noget.
Hvis I nu tænker, nej, det kunne vi måske godt tænke os. Det kræver noget. Det kræver noget fokus. Hvis det ikke er der, så kan det være lige meget. Det kræver noget tid. Det kræver noget commitment. Så kræver det også en investering. Lad os være regler omkring det. Det her, det er ikke gratis. I hvert fald ikke for mig. Men tænk, hvis det lykkedes. Tænk, hvis I står 3 måneder med ikke 37 timers arbejdsuge, men 30 timers arbejdsuge. Samme løn, samme indtægter, bare mere effektivt og uden noget. Tænk, hvis det lykkedes. Så er der fest. Og jeg skal nok købe champagne, vi fejrer med. Skal vi tage en snak?